dejlig dag i dag. Solen skinner. Det er simpelthen så lækkert, det her. Så, kom så. Og gæster. Jeg vil lige kunne se tømmeren også. Det er altså bare lige til at blive godt humør af. Det er noget andet op i det her. Ude og opdage verden. Hej, det er Jan Oster, og jeg vil gerne fortælle lidt om fletværk. Og det er en rigtig gammel metode, at man har brugt fra oldtiden og så lige op til midt i 1850'erne, hvor man kunne gå sammen om at brænde mursten. Men det har siddet i tavlene, også i undertavlene, så, og dem er der en del af her i den fynske landsby. Der er der stadigvæk tavl med fletværk. Så det har været lidt morsomt også at komme til at arbejde med det. Fordi det er ikke noget, man ellers får mulighed for at arbejde med. Og det er også en viden, der er gået tabt. Men, det er jo egentlig ganske enkelt, jo, ikke? Fordi det stammer faktisk fra, at man havde hytter. Ikke? Og så for at man skulle holde sig tør og sådan noget der, så har man lige sat sådan nogle hernede, sådan nogle kæppe. Det kalder man støjler. Og det kan være hassel, eller det kan være poppel, eller pil. Og det typisk, det var, hvad man havde i hegnene, så brugte man det. Jeg synes personligt, at hassel og nødhegn, det er det allerbedst. Det er nemt at flette med. Kunsten med det her, det er at få de her støjler til at sidde. Og de skal sidde sådan i spænd. Og hvis I kan se her, der er ligesom hugget sådan en rille ned, hvor man kan føre støjlen hen. Og så er der hugget et lille med stemjern, et lille hul derop. Og selve støjlerne, de er hugget til med en økse. Så det er super simpelt at gøre det. Så vil jeg lige prøve at vise jer. Det her, det er poppel. Det var lige, hvad der var på dagen. Skal vi se. Og så skal det skifte. Det vil sige, jeg skal ikke ind her. Jeg skal ind her. Det er simpelthen så nemt. Og så klipper jeg lige den ende af, der stikker udenfor. Klipper jeg lige af her. Med en god skarp saks. Sådan. Så er det bare via til næste. Det er meget afslappende arbejde. Se, og så skal vi have den her. Det går ikke at starte her. Sådan er det skiftevis, ikke? Og så, den knak. Det kan ske. Der må jeg sige, at hasselkæppene der, de er noget stærkere. Men altså, jeg prøver lige igen. Så. Og grenene, det er sådan fællesnævner. De skal være friske, for de tør, så knækker de. Så kan man ikke bøje dem, som det er nødvendigt at gøre. Og en god regel, det er lige et par centimeter. Man behøver ikke have altså overmål. Sådan. Se, starter vi modsat igen. Sådan. Det er simpelthen så nemt. Næsten ikke blive nemmere. Bare man lige ved, hvordan. Sådan. Og det her, det er simpelthen lavet til at holde poleret, at man klasker i. Det er det simpelthen bygget til, sådan noget her. Og så har der været læ i husene, så det ikke lige har kunnet blæse ind. Når man så har flettet sådan en tavl færdig, vi kan prøve at se, det er jo meget stabilt, ikke da? Så, og det var faktisk kvinderne, der klinede. Så stod der en kvinde på hver side, og så kastede de ler på, og sådan simpelthen trykkede det ind med fingrene.
så det kom helt andet, ikke? Og når de var færdige med sådan clean arbejde der, så holdt de et clean gilde. Altså ovenpå det sure slid og slæb, så var der også et gilde, der ventede. Men vi kan se her, fordi der er nogle tavl, at der er cleanet. Prøv lige at se her. Og det er simpelthen så stærkt. Var det lavet nede på jorden, så kunne der holde en kampvogn på det. Bare det ikke får fugt. Men der kan I se, der er lidt, halm i også. Hele blandingen, det er en del ler, seks del grus. Og så hvis man har mulighed for at få noget frisk kogødning i, så en skovl til en hel blanding. Altså hvis man blander det i en blandemaskine, det plejer at være nok. Man kan også tilføre lidt halmstykker. I kan se, de titter lige lidt ud der nogle steder. Ikke? Sådan, det er også sådan et fibermateriale, der er med til at holde det på plads og stærkt. Når det så tørret op, og det er som det er her, så skal det have et lag til. Og det er en del af det fine ler, og så tre del grus, og det skal kastes på. Det skal allerførst, så skal det lige fugtes ganske let, med, hvis I har sådan en havesprøjt eller sådan noget. Så kommer I lige lidt vand på, så det bliver fugtet, og så kaster I 1-3 blandingen på. Den kaster I på, det skal lyde sådan højt smæld, når det bliver kastet på. Og så, når det hele det er kastet på, så tager I sådan et lille trækbræt, sådan en lille amerikaner, og så kører I lige over det med amerikaneren, og så bliver der en fin, glat overflade. Og udvendigt, der kan jeg demonstrere for jer, hvordan det kommer til at se ud, når det sidste lag det bliver kastet på. For det er nemlig samme proces, der er gennemgået her. Ind bagved, der sidder jo det her fletværk. Og så 3 gange kalk har det fået. Og der har ikke været nogen revner i det. Så hvis der så skulle komme sol senere på dagen, så skal I så for lige at hænge nogle sække op, eller sådan noget der. Lige sønde nogle sække op, ikke? Det var alt, hvad jeg havde at sige om fletværk og cleaning og arbejde med ler og sådan nogle ting. Så kan I have det godt. Det var alt for denne gang.